Velkommen til denne første video om det her saltvandsakvarie på 330 liter fra Aqualife. Vi skal i denne her video gennemgå akvariet, møblet, sumpen samt det udstyr, der skal til for at komme i gang med et saltvandsakvarie. Jeg håber, du har lyst til at se med. Velkommen til Akvarist Tips og Inspiration. Denne video er sponsoreret af TF Aqua og Bonnie Dyresenter Værløse. Vi skal som sagt gennemgå akvariet samt det udstyr, der skal til for at starte et saltvandsakvarie op. Du kan også se en liste med alt udstyret samt alt andet om det her akvarie, også alle videoerne, inde på hjemmesiden under akvarier og så saltvand 330 liter. Der vil alle fremtidige videoer og øvrige information om projektet også blive samlet inden. Og det her er den første video i en serie om netop det her saltvandsakvarie på 330 liter. Så lad os se at komme i gang. Her kan I se, at akvariet ankom på en palle, der vejer omkring 200 kilo. Min far og jeg bar det så ind og satte det i vatter. Og her står det så, at akvariet og møblet er fra Aqualife. Det kommer til at rumme omkring 300 liter vand. Det er 100 cm bredt, 55 cm højt og 60 cm dybt. Det har et overløbskammer her i venstre side bagerst med en stor fin rest. Hul til udstrømning i højre side samt et låg, så man ikke risikerer at der kommer fisk eller andre dyr ind i overløbskammeret. Super smart. Sumpen er ligeledes fra AquaLife og er på 126 liter. Den er 63 cm bred. 40 cm høj og 50 cm dyb. Og der kommer nok til at være omkring 100 liter i eller lidt mindre. I møblets bagside er der flere huller til at føre kabler og slanger, også her i højre side, hvor der er to hylder. Der er også hul i hylden til at føre slanger og kabler igennem der, såvel som lige under hylden ind til sumpen. Og så til udstyret, der skal holde akvariet kørende, der har vi først to wave med magnetholdere, som skal lave cirkulation i akvariet, og de kan flytte op til 8000 liter vand i timen. De bruger 23 watt. De har en controller med forskellige indstillingsmuligheder til blandt andet forskellige mønstre, de kan skabe cirkulation på. Der er en selvrensefunktion, hvor de kører baglands, og så er der en fodr-funktion, hvor de holder pause i 10 minutter. Og de kan bruges til både fersk og saltvand. Og så til løftepumpen, der skal flytte vand fra sumpen og op i akvariet igen. Den kan tage op til 4000 liter i timen. Bruger 35 watt. Den har en løftehøjde på op til 3,5 meter. Den er ekstra lydsvag. Så er der en controller, hvor man kan tænde og slukke for den. Man kan skrue op og ned for ydeevnen, Og den har også en 10 minutters pausefunktion til fodring. Den stopper automatisk, hvis der ikke er vand nok, og så forsøger den at starte igen hver 30. sekund, og sådan gør den fem gange, indtil den slukker helt. Og den kan bruges til både fersk og saltvand. Så har vi et varmelæme på 150 watt. Vi har en digital styring af varme og køling. Den kan styre temperaturen fra 16 til 40 grader. Den har en nøjagtighed på 0,1 grader Celsius og den bruger omkring eller mindre end 3 watt. Og den slukker for lyset i skærmen efter 10 minutter uden brug. Og for at den kan varme, skal den selvfølgelig have et varmelæme, og den skal have en køler for at kunne køle. Og i første omgang nøjes vi altså med at kunne bruge den til at varme akvariet naturligvis. Så har vi en Skimmer 600 fra Deltek. Den er velegnet til akvarier fra 2-600 liter, den er 51 cm høj og bruger fra 9-21 watt, hvilket efter sine skulle være lavt, til det her formål, at den kan lave helt op til 900 liter luft i timen med en vandpumpe. Den er nem at holde og skal stå i 15-25 cm vand. Og så har vi den her starterpakke, og det eneste vi skal bruge for den til at starte med er salt og biostarteren. Og så skal vi naturligvis også bruge et refraktometer til at måle saltindholdet i vandet. Og husk at det skal kalibreres. Så har vi levende sand, og vi skal selvfølgelig også bruge levende sten, som vi får at se i næste video. Og så filtervand for at sikre klart vand. Så har vi den her dunk til automatisk påfyldning af vand. Den forbindes til flyderen, som du måske bemærkede nede i sumpen og der er faktisk også hul i møblet, så man kan føre slangen fra dunken og ind til flyderen. I forhold til rørføringen, så har vi de her tre rør i to forskellige tykkelser, og en af dem har mulighed for, at man kan åbne og lukke for dem og styre, hvor meget vand, der kommer igennem på den måde. Og jeg tænker, at det giver meget mere mening at se mere på dem her, når de er monteret på akvariet og det hele kører. Sidst, men bestemt ikke mindst, har vi noget af det mest synlige udstyr på akvariet, nemlig lyset. Det er fra Mike Moll fra Aqua Air serien Det er på 60 watt, og selve lyspanelet måler 90 cm i bredden, 15 cm i dybden, og det er 1,6 cm højt og vejer 4,5 kg, og der er en controller med, der er rigtig mange muligheder for det her lys, og det tænker jeg også giver mere mening at se på, når det er monteret på akvaret, og det hele kører. Så det vender vi tilbage til i en fremtidig video. Det var alt det udstyr, som skal bruges til at starte det her 330 liter saltvandsakvarie op med fra starten af. Nu skal det sættes til og startes op, og det kan du se i næste video, hvor Thomas fra TF Aqua og Brian fra Bonny Dyrcenter Værløse kommer og er med til opstarten. Hvis du ikke allerede abonnerer på kanalen, så vil jeg anbefale dig at gøre det. Det er helt gratis, så går du ikke glip af fremtidige videoer. Mange tak fordi du så med. Like meget gerne videoen på gensyn i næste video.